Nu er det jo fredag, og det kan godt være, der er nogen, der skal ud og ja, give den en ordentlig en over nakken, nu hvor byen er åbnet igen. Ja. Men det er jo ikke sikkert, at der skal være procenter i glasset, for danskerne har for alvor fået smag for de alkoholfri drikkevarer. Hvordan kan man mærke det i vores drikkevaner, der hvor man møder kunderne, Jens Nymark? Efter det handler jo lige præcis om genåbning. Nu kan man jo altså komme ud på restauranter igen, og jeg er absolut første gæst på smørbrødsrestauranten Schønemann her i dag. Og når man tager det her menukort hos Schønemann, så kan man altså mærke den her bevægelse, vi ser i øjeblikket mod de alkoholfri varer med, at ja, der står skål, øl og snaps på forsiden, men man skal altså bare bladre op på aller forreste side. Så kan man altså se, at på udvalget af øl, der er der altså også nogen her på 0,0, 0,0. 0,3 og 2,7%, altså et indtog af de her lav alkohol eller øl uden alkohol overhovedet. Og Juliette Jørgens Rasmussen, nu er vi jo nede og besøge dig, der står her, hvor du hører hjemme, Schønemanns, der har eksisteret i så mange år med øl og snaps. Hvorfor vælger I nu også på jeres menukort at have alkoholfri øl og have flere udvalg? Det er jo en helt naturlig del af udviklingen, og når man som et gammelt klassisk sted gerne ligesom vil bidrage til den danske kulturarv, så må man også følge med tiden. Og øl og humle er jo dansk, og det er jo det, vi drikker til vores smørbrød. Men vi drikker også øl til alle mulige andre danske produkter. Og efterspørgselen er der helt naturligt, både fra mænd og kvinder, for forretningsfolk og for udlændingen, så det er en efterspørgsel, som vi selvfølgelig løfter også. Ja, for siden af det er på jeres menukort, går jeg også ud fra, at det her det er noget, som kunderne de, siger, jamen, så vil jeg gerne bestille en alkoholfri øl til mit smørbrød. Ja. I hvilket omfang taler vi? Før i tiden, der talte vi jo bare kun om alkoholfri øl. Nu taler vi jo også om lav alkoholøl, og vi taler om forskellige slags. For der er jo både en lagerøl, der er alkoholfri, og der er en ale, som har lidt mere alkohol, og der er IPA'er, som man kan få alkoholfri. Så der er udvalget skal være større. Og det vigtige er jo, at vi får en øl til vores smørbrød, og ikke en sodavand. Og hvis man så drikker alkohol, og man får en lidt lav alkoholøl, så er der også plads til en lille snaps. Og en lille snaps, altså man ser her jo bag dig, og du siger, at det er vigtigt, at der er noget at vælge mellem, når man vælger de her alkoholfri øl. Der er så sandelig nok at vælge mellem i snaps, når man kommer ind på Schønemann. Så giver det mening at være det sted, der er kendt for øl og snaps og god, gammel, klassisk smørbrød, og så lige pludselig også have de her nye varianter, have de lavalkoholiske produkter? Det giver rigtig god mening, fordi Schønemann ville jo ikke være her, hvis vi ikke fulgte med tiden. Vi har også veganske og vegetariske stykker på vores kort, og så det er blevet en del af den danske efterspørgsel, men også den udenlandske efterspørgsel, at kunne få noget uden alkohol, men stadigvæk noget med humle. Og ikke sukker. Og det er derfor, at vi også har valgt at arbejde med tidårens udvalg. Fordi at det ikke er sukkeret, der er vigtigt for at holde smagen, men humlen. Og den humle, den skal vi nu bevæge os over til. Og til dig, Henrik Wiese. Du står herovre med de øl, som Juliette også henviser til. Fordi I jo netop nu også er kommet på menukortet hos Schønemann og forskellige andre restaurationer også. Det er knap 2 år siden, at I også fik jer presset ind her i smørbrødsrestauranten. Hvordan mærker I den her efterspørgsel fra de klassiske restauratører til nu også at få alkoholfri øl på menukortet? Vi mærker helt klart en stigende efterspørgsel, og den er egentlig blevet forstærket her i det sidste stykke tid, fordi de sidste 2 år, der har supermarkederne satset heftigt på alkoholfri øl, og forbrugerne de har kvitteret ved at købe dem, både til hverdag og til fest. Og det betyder, det er, at restauranterne de oplever at få nogle meget veluddannede gæster tilbage på restauranterne, som stiller nogle helt andre krav til udvalget af alkoholfri og alkohollav øl. Så vi oplever egentlig en kæmpestor stigning over til dato, 70% for vores vedkommende. Og vi har jo, hvis vi tager det kategori, det alkoholfri segment alene, så fylder det jo nu 4%, hvor det, da vi startede
for 7 år siden slet ikke eksisterede. Og når du nævner den her stigning i alkoholfri øl, så lad os lige se på de friske tal fra Bryggeriforeningen. De har siddet og gjort det allersidste op fra 2021 også. Og der kan man altså se den her stigning, som Henrik Wiese han også beskriver. Fordi for 10 år siden, der solgte danske bryggerier ca. 2,3 millioner liter alkoholfri øl. Siden der er salget altså mere end tredoblet, og sidste år der blev der solgt 7,3 millioner liter alkoholfri øl. Altså en stigning på 11% på bare et år. Altså et rimelig tydelig illustration af, at det her det er en kategori, der nu er brugt igennem til supermarkederne først og fremmest, men nu også ned til restaurationerne. Henrik Wiese, I står jo altså og er eksperter i at producere de her alkoholfri øl og øl med lav alkohol. Den stigning, du ser her, hvornår er det, I vil mene, at nu når I også et mæthedsniveau? Jeg kan faktisk ikke se, hvornår vi når det mæthedsniveau, fordi dem, der driver den her udvikling, det er dem, som man sådan sociologer kalder millennials, det vil sige de 25-40-årige. De driver den her udvikling, de er, hvor man kan sige, i min generation, vi er optaget af, og vi frygter at miste vores kørekort, men den generation, de 25-40-årige, måske endda helt ned til de 20-40-årige, jamen de frygter for deres helbred. De er optaget af deres helbred, de er optaget af, hvad de putter i munden. De er optaget af at være i god form og kunne stå imod med sygdom. Og de tal, vi kan se indtil nu, altså hvis vi prøver at kigge lidt i krystalkuglen, så går de til 2025. Og 2025, der vil være femte øl, der bliver solgt i verden. Den vil være alkoholfri eller lavalkoholisk. Og det er ikke noget, jeg siger. Det er noget, som verdens største bryggerigruppe, de har sagt og arbejder for. Og det kan man jo også lige prøve at syreteste på dig, Juliette, med Jonas Rasmussen, for nu hører vi her, at vi har altså en forventning hos Henrik Wiese om, at jamen, det kommer til at stige og stige, og han beskriver de her kunder, det er. Prøv lige at fortælle os, når man kommer herned i kælderen på Schønemanns, hvem er det primært, så der bestiller de her alkoholfri øl? Det er jo det, der er lidt fantastisk, fordi at det er meget bredt, ligesom at Schønemanns gæster, det er helt fra de unge, og så helt op. Jeg tror, sidste uge havde vi en kvinde på 104 år. Hun fik en lav alkoholisk øl, men hun skulle have sit øl til sit smørbrød. Men det er mænd, det er kvinder, det er gravide, det er forretningsfolk, det er udlændinge. Det er ikke et segment, og derfor tror jeg også på, at udviklingen går den vej, at der er, at det stiger. For hvis det kun var et segment, så kunne det være svært at lade produktet stige. Mange tak skal I have begge to. Og det er altså ølkategorien, som virkelig stiger og har fået noget volumen.